Jeg kan så følge lidt op på Flemming. Han kunne ikke sige, hvornår valget det kom. Jeg kan i hvert fald godt afsløre en anelse mere, at det kommer i år. Jeg har jo heller aldrig oplevet en politiker, der har startet sit indlæg med at sige, at velkomne ville det værste for folk. Så det vil jeg jo heller ikke ture. Det har jeg jo aldrig givet genvalg nogen steder, har jeg forstået. Men jeg har alligevel sådan et lyst til at starte med at sige noget, som måske ikke virker så voldsomt positivt. Og det er, at jeg synes faktisk, det er en anelse ubegavet, at vi nu står i en situation, hvor over halvdelen af den danske befolkning er overvægtige. Ubegavet, fordi det har vi da vidst igennem de sidste 30 år, at det vil ende sådan. Det kan da ikke komme som nogle overraskelser for nogen som helst, at vi står lige præcis her i dag. Og fedme og overvægt, det er så blevet en af de største trusler mod folkesundheden. Og det er nu, der skal handles. Jeg vil ikke lægge skjul på, at jeg er glad for, at Teknologirådets arbejdsgruppe er kommet med en række nye konkrete anbefalinger. Og jeg vil sige sådan på min nordjyske, det er heller ikke for tidligt da. Altså, vi er faktisk en del bagefter. Jeg vil heller ikke lægge skjul på, at vi skal til at forebygge både overvægt og fedme, så vi undgår blodpropper, kræft og diabetes. Det er alt for længe gået den forkerte vej. Og ensidig fokusering på informationskampagner og fedmeoperationer har slået fejl. Jeg vil heller også sige til jer, at SF, vi bakker op om arbejdsgruppens anbefalinger i forhold til målrettet forebyggelse mod de fem specifikke højrisikogrupper. Jeg kunne også have været lidt fræk og sagt, at det er da dejligt, at arbejdsgruppen nu bakker op om SF's politik. Men så faktisk skal jeg nok lade være med hver i dag. Men bare lige for at sige, at vi er faktisk nogle stykker, der i rigtig mange år har argumenteret for ikke længere at blive ved med at skyde med spredehagl, men lave målrettede indsatser. Og enhver, der har set på udviklingen omkring ulighed i sundhed, ved, at hvis vi vil ændre den, så er vi altså nødt til at gøre det med ulighed i tilbud. Kort sagt, den lang række af mennesker, der godt kan klare sig selv, lad dem være i fred. Og lad os så give de mennesker, der har brug for det, nogle anderledes tilbud. Jeg vil også flytte op på Flemmings udsagn om, at vi skal altså have et nationalt videnscenter for sundhedsfremme og forebyggelse. Og det skal være et center, der har til opgave at systematisere hele arbejdet omkring sundhedsfremme og forebyggelse. Fuldstændig ligesom vi systematiserer alt muligt andet arbejde i det her samfund. Og derfor tør jeg også godt sige til jer, vi skal have sundhedskonsekvensvurderinger, vi skal have nationale forpligtende mål, og vi er altså ret mange, der efterhånden er træt af projekter. Ikke fordi der er noget galt med projekter, men selv når der er nogen her i dag, der siger, at der er mange ting, vi ikke ved endnu, så har jeg altså forbandet lyst til at sige til jer, at vi ved så meget, at vi sagtens kunne omsætte det i handling i dag. Og hvis vi i øvrigt ville investere i det. Og der er selvfølgelig altid ting, som vi gerne vil vide mere om, men vi ved faktisk rimelig meget i dag, så det var vel egentlig ikke et spørgsmål om, at nu skal vi til at handle. Jeg vil så også godt sige her afslutningsvis, at jeg hører til den gruppe af politikere, der er trætte af at høre på den her diskussion omkring det enkelte menneskes ansvar. Træt af det, fordi at jeg ikke er i tvivl om, at det enkelte menneske har et ansvar, men træt af det, fordi jeg var så mange bruger det til at holde samfundets ansvar væk. Det er jo lige præcis det, alle de mennesker, der lægger væk på den del af, at bruger det til. Det er for at undgå selv at tage et samfundsmæssigt ansvar. Og derfor er det fundamentalt vigtigt for mig at sige, der er et individuelt ansvar, der er et samfundsmæssigt ansvar, og det er kun, hvis man tør kombinere de to ting, at man får det absolut bedste ud af det. Sådan er det. Og jeg vil så afslutningsvis sige, at ligesom Flemming, vi er villige til at gå langt på den her vej. Jeg vil heller ikke lægge skjul på, at i SF har vi et mål omkring det her. Nemlig, at i løbet af 10 år, der skal der ske en reduktion med 30% inden for gruppen af overvægtige. Det er vores mål. Og jeg synes egentlig også, at viljen til at ville, den er jo så afspejlet i Fair Løsning, hvor der er afsat 2 milliarder til sundhedsfremme og forebyggelse. Og de kan jo passende sættes over for de 200 millioner, der lykkes den her regering at flytte
fra de gamle amter til kommunerne. Så jeg vil ikke sige til jer, at I kommer i himlen, når der kommer en ny regering, men det bliver delen dunder med tæt på.